Bianca, din plads den er blevet ny, mens du ligger og kommer til dig selv. Se, for det første så er der blevet ryddet op på dit bord. Der er blevet skiftet billede her af chefen. Philip står der, og så er der lidt papir, og ved siden af har vi enkelte nye, som måske han er ved at blive lidt forkølet. Men du har også fået den her. Se nu der, som der også er ryddet op. Simpelthen et flipboard her med skala, priser, by og frekvenser, og byfrekvenser, og split og lyttertal, og dækningsområde, konkurrenter. VLR har vi så her, hvor de er blevet sat vældig fint op, og noget dækning der, og så kommer der noget online her, med priser og så videre, sådan at det hele det er simpelthen samlet, sådan at du bare kan flippe op, og alle de der små ting, du havde til at ligge af sædler, det værste, er blevet samlet i den her lille fine kuvert, sådan at de ikke er blevet væk, og du ikke tror, at de er blevet væk, når du kommer tilbage. Men ja, sådan er det simpelthen så fint det er, med markader og det hele. Så Bianca, vi har simpelthen ryddet op på din arbejdsplads for dig, så nu skal du bare sørge for at rydde op i dig selv. Vi savner dig. Hej hej.